sidder med vores jubilæumsbog, tror jeg, den hedder. Årsbog fra sidste år. Det er jo altid rart at kunne sidde og kigge tilbage på, på de gode stunder, som vi havde sidste år, som jo var en helt fantastisk sæson. Ja, altid flot med det guldfoto her. Det er jo altid en rar ting at kunne se tilbage på. Men der er utrolig mange fede billeder, som betød meget for sidste sæson. Det her billede med Ståle og Luna, det er jo også meget, meget morsomt i hvert fald. Det er ikke så flot måske, men det er i hvert fald humoristisk. Det her billede synes jeg også illustrerer meget godt, hvordan vi spillede den kamp mod Barcelona. Der var hele tiden, vi spillede vores, ja, med nok en af de bedste kampe nogensinde. Og bare her er vi 4-1, fordi vi bare kæmpede og løb og gjorde alt for hinanden. Så det var specielt at få lov til at have et billede, hvor man løber med verdens bedste fodboldspiller. Puha, den er aldrig rar at se, den her. Får den altså en på gangen. Det er meget surrealistisk, og man kunne høre smældet. Og man tænkte, det var vanvittigt, at han ikke blev smidt ud på den der. Det her billede er også specielt. Det viser meget godt, det Ståle stod for, ikke? Han kunne være lidt crazy en gang imellem. Men han elskede at vinde, og så fik den altså bare alt, den kunne trække.